I dag skal vi snakke lidt om spejle. Nogle er måske i tvivl om, hvad man skal overveje, når man køber nyt spejl til sin nye badeværelse, og jeg kommer her med lidt fif, hvad man bør overveje. Først og fremmest så bør man overveje, hvad der vejer tungest. Er det det æstetiske, som vejer tungest, eller er det det funktionelle? Æstetisk så kigger vi blandt andet på spejl i forhold til belysning og stramme linjer. Det kan også være farver og så videre. Og når vi snakker funktionelt, så kan det have noget at gøre med eksempelvis opbevaringsplads. Og der har man jo fordelen med spejlskabene, at man kan opbevare tandbørster og andre make-up ting og så videre ind i det. Dog bør man overveje, om det er nødvendigt at have spejlskab. Har du eksempelvis opbevaringsplads i dine skuffer eller måske et højskab, kan man overveje, om det er det værd at have sådan en stor, tung møbel hængende op på væggen, i stedet for måske mere simpelt eksempel som et almindeligt spejl på væggen. Hvis du nu alligevel vurderer, at det er fint med et spejlskab, og det ikke er i vejen for andre ting, er fordelen som sagt det funktionelle. I spejlskabet har du masser af opbevaringsplads. Du kan få spejlskabe med spejlsider, så når du virkelig åbner op, så får du muligheden for at se fra flere vinkler. Mange spejlskabe kan du endda få med spejle i bagbeklædningen. Og så har du også muligheden for at få strømstik herop til enten hårtørre eller opladning af eltandbørster osv. Så der er mange fordele i spejlskab, så frem du har pladsen til det. Når nu du skal vælge dit nye spejl, er der ikke rigtig nogen regler i forhold til størrelser. Mange kan med fordel vælge et stort spejl for at åbne op i rummet. Noget, der måske også passer til størrelsen på møblet. Og hvis du ellers vil understrege nogle stramme linjer i badeværelset, har du mulighed for også at vælge et mindre spejl, der ikke behøver at være samme størrelse som møblet. Spejle fås i forskellige former og størrelser. Du kan med fordel vælge et mere stramt design med de firkantede spejle, hvis du skal understrege nogle detaljer i rummet. Og har du i stedet brug for måske at bløde lidt op i rummet, kan du med fordel vælge runde spejle. Runde spejle, ligesom de andre fås jo med forskellige farver, rammer osv., så er der mulighed for at sætte måske et helt særligt præg på det nye badeværelse. Når nu vi snakker farver på spejlet, så det jeg mere specifikt tænker på, det er, at du har mulighed for at vælge eksempelvis rammen i en sort farve, ligesom her, der eventuelt kunne understøtte andre sorte detaljer, du har i det nye badeværelse. Det kan også være, at du har andre ting, du gerne vil ligesom understrege på en eller anden façon. Og ligesom du kan se det miljø her, så har vi brugt messingarmaturer, og derfor har vi så også brugt en spejlramme i messing. Og føler du ikke nødvendigvis, du har behov for at understrege de her sådan, detaljer i rummet, så kan du også vælge en mere simpel løsning, eksempelvis uden ramme, men hvor du måske i stedet for leger lidt med lyset, ligesom her, hvor du har backlight, der giver den her wellness feeling i rummet. Netop når vi snakker lys i spejle, så har du ved mange nye spejle i dag mulighed for selv og til at fravælge belysningen. Ligesom her, hvor vi eksempelvis kan tænde og slukke for backlight-funktionen. Den her funktion, som giver den her wellness-belysning, en stemningsbelysning, om du vil. Og du kan måske også bare tænde og slukke for selve spejlet, hvis du har behov for at stå og tage make-up på, barbere dig eller andet. Husk nu, når vi snakker spejlbelysning. Det kan aldrig stå alene. Du vil altid have behov for at have anden type belysning i rummet også. Når nu vi snakker spejlbelysning, har du ved mange nye spejldage også muligheden for at vælge farvetemperatur. Med nogle spejle kan du op- og nedjustere farvetemperaturen, hvor du ligesom kan se her har mulighed for eventuelt kold belysning, der er rigtig god, når du står og tager makeup på eller skal barbere dig. Og så kan du justere den måske over en mere varm temperatur, som måske giver en mere hyggelig belysning i rummet. Sidste funktion, du har ved mange nye spejle i dag, er antiduk-funktionen. Antiduk-funktionen fungerer jo ved, at du har det her varmelegeme, som sidder på bagsiden af spejlet. Og fordelen ved det, det er, at når det er tændt, så dukker spejlet ikke, mens du er i bad. I det her tilfælde, der har vi mulighed for selv at til at fravælge antiduk-funktionen, hvis ikke du vil bruge unødig strøm. Andre nye spejle, der tænder det simpelthen helt automatisk, samtidig med at du tænder for lyset i rummet eller tænder for spejlet. Kunne du godt tænke dig sådan et spejl hjemme i dit badeværelse med de her funktioner, eventuelt lys og andre elektriske ting, som det kan, så husk altid lige at koordinere med din håndværker først. Der er visse regler i badeværelset, man skal være opmærksom på, og derfor kan det være en god idé at få det på plads inden. Som du nok kan fornemme, er der rigtig mange muligheder, når vi snakker spejle. Er du nu alligevel stadig i tvivl, så synes jeg, I skal gøre jer selv en tjeneste og kigge ind i vores butikker. Vi har alle typer spejle vist i vores udstillinger.